Så hvad var det lige, der skete, lige efter de kom ud af elevatoren? Ja, det skete det, at vi stod jo lige i nærheden af elevatoren, hvor de kom ud. Og lige da de gik forbi, så råbte jeg, Biggo er rigtig, og så Biggo rigtig. Og jeg kunne jo, altså han blev sådan lidt, jeg kunne se, at han blev sådan overrasket og kigge over imod mig og sagde, Gryana. På grønlandsk? På grønlandsk, ja.